til venstre. Hej og velkommen til Forsteninger i Danmark. Vi er i dag taget til det kendte sted, også kaldet Vordingborg, hvor der er simpelthen en af Danmarks sjældneste og mest ukendte forsteningsarter. Drengen her bag mig, der hedder Jonas, eller hed, for han er faktisk en forstening nu, er gået i ét med stenen. Dette skete ved en langsom proces. Historien bag det er, at han var forelsket i hans dansklærer. Hver dag efter skole satte han sig der og skulle simpelthen kigge på læreren, der kom ud. Men en dag skete det tragiske, at læreren skulle til møde. Og ja, historien siger jo så lidt til sig selv nu, at han simpelthen derefter blev i ét med stenen her. Fy fanden, mand. Så tror jeg, at vi er klar igen. Ja, men efter den her så blev til den her forstening, så var der jo mange arkeologer rundt omkring i verden, der simpelthen gerne ville... Løs! Hvad fanden? Hvad sker der dog? Bevæger den sig? Ah! Hvad sker der? Det kan sgu ikke være den. Kan det ikke?